Der var med en. Det er du går lens. Der er jo noget, som savner. Dejlig motor. Thank you.
Kom den, jeg vil langt ud. Det fløj var det første stykke. Det ligner meget sådan en Rambo, der er fuldstændig måde til. Det kan jeg gøre noget i går. Hvad sker der så, hvis han giver gas? Hvor er det flyver over, Tom? Det er der mere mod. Han har mig hovedet i den stolpe der. Det er hovedet, det er ikke meget. Det er hovedet, der er en rimelig skarp kant på den stolpe. Ja, det er ikke sådan helt ude. Og der er en ting, hvor jeg vil sætte. Hvad er det der? Altså, hvad er det der røg? Første gear! Jeg er på en gang. Jeg har ikke magt andet på de store hjul. Bare noget mere tilløb til. Man skal helt op og ringe. Helt op og ringe. Mere tilløb, Pim Henrik. Mere! Sæt op med en. Man kan ikke have ud og sidde i de der plastikklæder, der er i racer. Det er noget, det brøder. Ja, jamen, det er mere over. Ja, Axel, han kan godt holde en i GF'et. Så prøv at forestille dig på to uger. Ja, så er der ikke lige kommet lidt frem, og så får ham gravet ned. Ja, men spillet kører i kluder. Hold på, hvad er ham? Har du noget andre i der? Kan du kun spille ud, eller hvad? Jamen, den kan ikke spille den her kluder om der. Det der russergejl der. Du skulle have holdt dig til den anden her.